Yo boys, what's up? Velkommen til en video, jeg aldrig troede, at jeg skulle uploade på kanalen, men here we are. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. De har startet opvarmningen til Black Friday, hvilket vil sige, at der er endnu flere penge at spare end normalt. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så ja, mine damer og herrer, vi skal spille Kongerne Premier League, mens jeg er fuld. Mens jeg er fuld. For jer, der ikke ved det, hvorfor jeg går ud fra den her... Jeg ved ikke, om den her video kommer ud før eller efter den video, skal tage snakke om. Men jeg har optaget en video, hvor jeg åbner nogle packs, og hvis jeg packer noget specielt, så skal jeg tage nogle shots af dem her. Og jeg har taget 6 shots, og det kom sådan rimelig hurtigt ned. Plus jeg ikke som normalt drikker, så jeg er legit fucked. Som i jeg er fucked. Jeg har det virkelig ikke godt, og jeg sagde faktisk til sidst i den video, at jeg ville lægge mig ind i seng. Og så var jeg samtidig sådan lidt, fuck, jeg skal også op til Conor Premier League. Og jeg tænkte, kunne det ikke bare være sjovt, hvis jeg lavede noget andet med Conor Premier League, end jeg plejer at lave. Så vi skal spille det her, mens jeg er fuld. Det ved jeg ikke, det er 6 shots. Jeg er ikke så fuld som sådan, jeg har bare ondt i hovedet. Og jeg er fucking træt også. Jeg bliver så træt, når jeg drikker. Men anyways, jeg har brugt langt snak på den intro i sig selv. Lad os komme videre, vi skal spille mod Southampton i Premier League, og det ligger, jeg ved ikke, hvad det ligger, men de har 16 point. Så jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige, men dem skal vi spille mod, så lad os gøre det. Og ja, ærligt, prøv at høre, jeg behøver ikke engang sidde og bruge lang tid på holdopstillingen, vi skal bare have en sejr. Og der kommer vi også til at få helt sikkert. Det er første gang nogensinde, at jeg skal spille FIFA, mens jeg er fuld faktisk. Det bliver sjovt i sig selv, men holdopstillingen kan I se her. Vi kører den klassiske 4-3-3 i offensiv, vi kører faktisk bare de bedste spillere, vi kører bedste holdopstillingen, var det, jeg prøvede på at sige. Og det vil sige, at vi kører med Mendy på kassen, James, Koulibaly, Kimpembe, Chilwell. Nede i forsvaret, vi kører Kovacic, Kante, Havs på midtbanen, vi kører Dembélé, Ronaldo og Sterling op foran. Og jeg ved faktisk ikke engang, burde vi spille? Ja, lad os da spille kampen, det skal udnyttes, når jeg ligesom har fået noget at drikke. Det kunne da være sjovt at se. Lad os spille kampen, det gør vi sgu. Godt taget med det her, Dembélé. Spiller den til Havertz. Spiller den til Kovacic. Så spiller den til Ronaldo, som sparker den. Okay, jeg var lige bange for, at jeg sad og overspillede den der. Thank God, vi scorer til 1-0. God start. Ah, det er smukt. Det er smukt, Kovacic. Så skal der så være 2-0 nu. Oh my God, overlæggeren. Det er godt spillet. Ronaldo, virkelig, virkelig godt taget med også. Og jeg prøvede faktisk, at jeg havde helt glemt, at L1 og R1 sammen ikke længere var fucking low-driven. Det var et powershot. Goddammit. Vigtigt. Godt spil det her. Når hvor er han fri, Ronaldo? Han får den med her. Der skal der bare afsluttes. Oh my god, det skud alligevel, han fik kørt afsted, men det gav ikke et mål, så det var faktisk lidt skidt. Og i samme omværing bliver der flyttet til halvleg, så totalt dominerende halvleg for os, og vi skulle også have været foran med mere end en, men der gik foran, svært at klage. Godt spil det her. Af Ronaldo får bolden med, tager den ind til højre benet, og så står der 200. Thank you. Finally, det var det, jeg efterspurgte. Efter første halvleg, og den her gang, så kommer Ronaldo bare op og viser, hvordan det skal gøres. Sindssygt godt taget med. Og sindssygt godt sparket, og så ser den igen. Det er faktisk virkelig godt lavet. Sætter forspilleren fuldstændig af. Trækker den helt ind til, hvor det er umuligt at brænde fra, og sparker den stensikkert ind. Det er godt spil. Det er virkelig godt spil, det der. Så Southampton faktisk kommer fri der også, men de med en sindssygt vigtig redning. Anyway, så har spillet lidt over en time. Vi skal lave nogle udskiftninger. Lad os få det gjort. Og jeg har det stadig sygt dårligt. Men jeg håber, I klarer det. Jeg håber, det er værd at se på. Men ja, vi tager Zakaria ind. Vi kører... Hvad fanden kører vi ellers? Conor Gallagher i stedet for Havertz. Mount i stedet for Dembélé, I guess. Ronaldo ud. Og bare mere igen. Dumfries ind. Reece James ud. Sådan der. Så er der lavet 5 udskiftninger. Ja, tak. Så, sidste mulighed for en lille ekstra base til at pynte lidt mere på resultatet. Why not? Og Bamiyang tager et rigtig godt løb der faktisk. Så hvem har vi med? Der har vi selvfølgelig en endnu. Vi har Raheem Sterling, der gør det, ja tak. I 5. minutter over tid. Det er ligesom at se VM, det her. Der kører over tid til 20 minutter på natten, eller
Ja, I ved, hvad jeg mener. Ja, og vi gør det til 3-0. Faktisk virkelig godt spillet generelt. Godt afspillet, selvfølgelig, så fanserne er langt fremme. De prøver at lægge pres på. Og vi kører bare stille og roligt. Lykkedes ikke helt første gang, men igen hætter den lige på tværs. Raheem Sterling, letteste job i verden. Og der bliver også flirtet af direkte efterfølgende. 3-0 vinder vi her. Lækker, lækker kamp. Vi spiller fra start til slut. Southampton har ingenting, og det er... Det er fuldt fortjent, vi får 3 point med herfra. Og ja, yes, med dem her, vi kører videre. Vi har en FA Cup kamp mod Blackpool, og måske det er faktisk en god idé at lige gå ind og kigge sådan, hvordan vores kalender ser ud. Så lad os gøre det her. Vi har den en gang, og hvis vi lige går ind på kalenderen, hvor vi kan faktisk godt se de næste 3 kampe. Vi har en pokalkamp mod Stoke, som I ved, jeg tror, det var i sidste episode. Jeg står faktisk der. Vi vandt 4-0 i sidste kamp, så det er en kamp, der er fuldstændig ligegyldig. Jeg kommer nok bare til at faktisk bare springe den over. Så har vi altså en kamp mod Nottingham Forest i ligaen. Kunne godt være en kamp, der blev simuleret. Let's be real. Og det samme med den her sit andet sted. Så det, jeg tror, vi gør faktisk, det er, at vi har den her kamp mod Blackpool. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Vi spiller højdepunkter, hvad det jeg vil sige. Vi laver spiller højdepunkter på den kamp, fordi det selvfølgelig er en cup-turnering, så det er sådan lidt... Jeg vil gerne spille kampen, for jeg vil selvfølgelig gerne gå langt i cupen, men på den anden side, jeg vil så spille kampen, hele kampen, fordi det er mod fucking Blackpool. Så det er sådan lidt, måske også kedeligt at se på. Og så har vi Forest, som... jeg ved ikke, hvad vi gør. Men ja, lad os bare... Yes, lad os bare komme videre. Og yes, vi har holdopstillingen her, som I kan se, reservespækket som forventet. Selvfølgelig Kepa, som altid på kassen i cupturneringer. Så kører vi forsvaret med Dumfries, Fofana, Silva, Cucurella. Vi kører Zakaria, Kanté, Gallagher. Ja, Gallagher på løbet midtbanen. Alle de tre udgør vores midtbanetrive. Og så har vi op foran Mason Mount, Armando Broja og Raheem Sterling, som er virkelig træt. Og det er virkelig noget, jeg skal bruge med den her kamp her, mand, bro. Jeg har bare åbenbart ikke. Jeg har legit ikke nogen kanter. Jeg burde faktisk virkelig investere i nogle kanter. Måske vi burde gøre det inden transfer, du lukker. Det ser vi på. Faktum er, at det er stadigvæk et godt nok hold. Lægget godt nok hold til at slukke væk Blackpool. Plus jeg har alle de her unge spillere, ligesom vi har gjort de sidste par gange, som jeg også gjorde i sidste episode. Jeg har de her unge spillere på bænken, der måske kan komme ind og gøre en forskel, hvis de får spilletid. Så lad os gøre det. Vi skal spille højdepunkter. Ja, tjek. Og vi er i gang, mine damer og herrer. Vi tager den første, som er... En kontra til Chelsea. Okay, det ligner, de har haft et hjørnespark eller noget i den stil. Bolden bliver smidt op til Conor Gallagher, og der skal tage den med. Jeg fik legit ikke engang lov til at tage den med. Kan vi få chancen? Jeg fik ikke engang lov til at tage den med. What the fuck er det her for et spil? Nå, okay, jeg fik ikke engang lov til at få bolden. Jesus. Okay, vi fortsætter. Andersson, Blackpool med en mulighed. Vi er ude at dække af, og det er smukt dækket af. Vi tager den næste chance, som er hjørnespark. Det er Mason Mount, der skal ind og slå det. Kan han lægge den ordentligt? Lad os se ad. Han kunne ikke lægge den ordentligt. Vi har den endnu faktisk. Endnu? Og Sterling endnu? Hey, vi kan se 1-0. Det er pivhammer det heldigt, det der. Men nøjs, hvor vi tager sådan nogle mål der. Jeg er så ligeglad med, hvor heldigt det er. Vi tager det mål. Det gør vi. Vi tager det simpelthen. Absolut, vi tager det. Ja, det gør vi. Øj, vi har strafspark med efter os. Raheem Sterling igen. Dobbeltmål. Nej. Jeg synes så meget, at jeg skal have lov til at sparke. Hvis vi kan vælge ham, selvfølgelig. Det kan vi. Let's go. Ikke det bedste strafspark, han har, men alligevel godt nok til, at han burde stille og roligt kun sparke den her ind i midten. Og det gør han også. Og vi får en 2-0 mod Blackpool inden pausen endda, hvilket er super vigtigt. Vi fortsætter 73. 20. minut kontra til Chelsea. Mason Mount modtager bolden. Og den her gang kan vi lov til at få bolden faktisk. Det var faktisk dejligt. Og vi lægger den videre til Broja. Der hammer til den. Ja, nej, det fungerede ikke. Og med det vinder mig 90 minutter spillet, det vinder 2-0 her. Ikke den mest chancerige kamp. Jeg plejer hver gang jeg laver det her spil højdepunkter, så ikke fordi at jeg tager alle højdepunkterne med i videoen her, fordi der er nogen selvfølgelig af gangene, hvor højdepunktet ikke bliver til noget. Så der har jeg ikke taget det med, men der skete selvfølgelig lidt andre ting, end det I så også, men sjovt nok ikke noget, der har været værd at vise. Det har været chancer, der ikke blev til det store, eller offside-kendelser, sådan nogle ting. Så vi vinder 2-0, vi videre i FA Cup mod Blackpool, og det er gået fra det så ud til, at det var rimelig fortjent. Det der straffesparksmål, i hvert fald det første halvdel, det lukkede kampen sådan mere eller mindre, så det var nice. Vi fortsætter, som sagt, vi har den næste kamp. Carabao Cup, det er semifinalen. Det er anden kamp af semifinalen. Som sagt,
Vi vandt 4-0 i første, så jeg kommer literally til bare at springe den her kamp over. Men selvfølgelig skal jeg også lige sige, jeg kommer selvfølgelig stadig til at... Altså, hvis jeg gerne simulerer kamp, men jeg stiller op. Jeg skvunder selv op hold, fordi det er en god mulighed det her. For med mindre selvfølgelig, vi ender med at tage 5-0, og så ser jeg lige en kæmpe spasser lige nu. Men, ja, faktum er, der er mulighed for, at vi basically kan give total ultra reservespillere fuld spilletid. Så vi kører den gang med Bettinelli. Ja tak. Bettinelli på gassen. Han får også lov til at spille her. Så kan vi Dumfries på højre bakken. Vi kører Fofana, Castillo og Brooking nede i forsvaret. Ja tak. Midtbanen består af Hall, Zakaria og Gallagher. Og op foran har vi Dembélé og Aubameyang og Sterling. Så stadig fucking vanvittig angreb, når man kigger på det. Men ja, alt andet er selvfølgelig reservespækket all around. Men må ikke vi klare den. Og vi kan se her, vi vandt 3-0. Wow, ja, jeg lavede bare hurtig simulering. Jeg tænkte, der var no way, vi smed den her kamp her. Dembélé scorede. Så kommer Kim Pempe i stedet for Fofana. Så scorer Brooking. Ja, tak. Reece James kommer i stedet for Dumfries. Kante i stedet for Zakaria. Og så scorer Dembélé også til sidst. Som bliver et dobbelt målscore. Så 7-0 samlet. Og bro, vi er i finalen. Vi er i finalen. Come on. Og med det så har vi den næste kamp. Vi er tilbage igen i Premier League. Jeg ved ikke, om man egentlig lige kunne se, hvem vi skal møde i... Hvem vi skal møde i finalen. Why not? Lad os komme ind og kigge. Næste måned, det må være her. Ja, tak. Vi skal møde... Er det så, spørgsmålet er jo så, om det er i Carabao Cup, ja, finalen. Okay, det er, at vi skal møde Crystal Palace, som slog Leeds United ud 5-2 samlet. Ikke dårligt, og man må også være ærlig indrømme, det er en modstander, der ser relativt overkommelig ud. Men ja, som sagt, inden vi når så langt, er der andre ting, der skal ordnes. Først, vi starter ud med Nottingham Forest i Premier League. Og holdopstillingen, den har vi her igen. Vi kører relativt stærkest holdopstillingen, lige med nogle få undtagelser. Vi kører med Mendy på kassen. Dumfries, Koulibaly, Thiago Silva, Gurella nede i forsvaret starter den her gang, de fire sammen, så kan vi Kovacic, Kanté og Havertz på midtbanen, det er så godt som det bliver, og op foran hedder det Mount, Ronaldo, Sterling, pretty much også så godt som det bliver, og jeg tænker den her kamp her, jeg vil egentlig gerne spille den på den side, jeg laver ikke sjov, jeg siger, jeg har det straight fucking lidt, jeg kunne sove lige nu, jeg kunne straight up sove lige nu. Så skal vi ikke bare spille højdepunkter, det er lidt sjovere. Så har vi en indlægsmulighed, 29 minutter, spillet lagt i dybden her. N'Golo Kanté modtager bolden. Lad os spille den på kanterfeltet her. Raheem Sterling. Åh, den skal jeg have med. Jeg skal være hurtig i min beslutningsproces der. Vi har den nu. Kovacic, goddammit. Vi kører igen kontra til Chelsea. 38. minut. Vi kører i. Og oj, det ser godt ud det her. Der er god mulighed til Mason Mount derude faktisk. Hvis han får den. Hvad var det for en aflevering? What the fuck was that? Nå, vi kører videre. Det er Nottingham Forest i angreb. Oh no, det kunne ende farligt det her. Hvis vi ikke får lukket godt nok ned, spiller den stille og roligt rundt her. Okay, da, ja, angreb. Du ved, jo, det kommer sgu af, for nu, fuck, shit. Jeg kan ikke få lov til at styre den spiller, jeg gerne vil styre. Den kom der, Thiago Silva. Det er skidt, det er godt taget, men det i første omgang. Oh my god, det var heldigt det der, mand. Og vi har straffespark. Vi tager det. Det ser ikke ud til, at det er særligt fortjent, men why not? Cristiano Ronaldo skal tage det. Straffesparks. Specialisten selv sparker den til højre. Der kom ikke meget fart på. Målmanden kaster sig heldigvis ikke. Og vi kommer for det 0. Thank God, Ronaldo. Så laver. Se, hvor godt han ser ud. My goat. Vi fortsætter. Chelsea-angreb. 72. 20. minut. Havertz med bolden. Lægger den op til Sterling, som kører selv og ikke får noget af det. Okay, det var skuffende. Vi har hjørnespark. 75 minutter. Havertz er den sædvanlige skytte på de her hjørnespark her. Ligger den ud af skruet. Hvem kan vi finde indover? Den ligger faktisk godt til Kimpembe. Hold kæft, den lå godt den der. Men vi mistede bolden. Nu bliver det farligt. Nottingham Forest i angreb. De er i et virkelig godt angreb. Holy shit, de er et meget godt angreb. Thank God, for de ikke kunne afslutte bedre end det der. Det så mega farligt ud, det der. Men heldigvis stadig 1-0 til os. Og måske har vi mulighed for lige at lukke og slukke kampen her. Raheem Sterling, god bold, han får af Kanté. Og så skal der bare sparkes ind. Okay, det blev der ikke. Og vi har den endnu, faktisk. Vi har den stadigvæk endnu. Vi har den ikke længere. Okay, vi har den ikke længere. Men der bliver før af, vi vinder 1-0. Jesus, det er holdt hårdt det der faktisk. Vi scorer på et straffespark. Får ikke nok ud af vores chancer. Og samtidig så brænder Nottingham Forest. De får i hvert fald heller ikke nok ud af chancer. De har store chancer, synes jeg. Vi skal være meget
meget tilfredse med de 3 point her, fordi det var langt fra overbevisende. Men ja, det blev til 3 point, som sagt. Og vi kan se stillingen her. Vi ligger stadig i front 1 point foran City. Og vi begynder at trække ret meget væk fra Spurs og United. Vi ligger med 7 point nu ned til Spurs. Helt 12 point ned til United. Det ser jo rigtig, rigtig godt ud, faktisk. Og jeg vil også sige, jeg tror faktisk, det bliver det for den her video her. Og det er ked af, at det kun blev til én. Det var én kamp, jeg spillede. Og så var det en, der svindeligt sprang over. Og tro, der blev spillet højdepunkter. Men bro, jeg kan ikke understrege nok, hvor fucking dårligt jeg faktisk sidder og har det. Ja, altså, det kunne være sjovt. Jeg tænkte, det kunne være content. Og jeg skulle have den her video optaget anyway. Så jeg har ikke noget valg, kan man sige. Jeg har fuldstændig glemt alt om det. Så jeg har sådan et, yeah, fuck it. Content it is. Vi har en kamp i næste ja, episode mod Arsenal. Vigtig, vigtig kamp. Også selvom de kun ligger på 35 point. De er ikke i nærheden af os. Lige pt. Det er ligesom i virkeligheden bare omvendt. Fucking trist. Men ja, it is what it is. Jeg tænker, at vi holder den her, som sagt, fordi jeg har virkelig brug for at komme ned og lægge. Jeg har virkelig brug for at komme ned og lægge. Jeg er færdig. Så ja, jeg beklager. Jeg håber stadig, at I nyder at se med mine damer og herrer. Shout out, små fugle. Ikke sponsoreret, men det smager sgu egentlig meget godt. Men husk derude, drink responsibly. Drik ansvarligt. Og specielt hvis I er yngre, så lad mig begynde på det, for fuck's sake. Altså, jeg drikker sjældent generelt. Så det er ikke noget, jeg vil anbefale at gøre. Men gør, hvad I har lyst til. Jeg skal ikke bestemme sådan noget. Ja, gør det ansvarligt, hvis vi begynder på det i hvert fald. Men ja, det er det bedste, jeg kan sige. Andet, jeg kan sige, hvem er her, er selvfølgelig som altid tusind mange tak, fordi at I som er alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.